Hvad sagde mine kammerater til, at jeg blev voksevalg? Det er faktisk rigtig mange, som har sagt, at det har de altid haft lyst til at gøre, men at de ikke tør at gøre det. Og måske er det også, fordi de er bange for at gøre det, at de har ikke lyst til at kaste sig ud i noget. Og det her med energien og overskud og så videre. Men efter at jeg er blevet voksevalg, så føler jeg, at jeg har fået rigtig meget positiv feedback, og det er selvfølgelig et ord, som er flot, det får jeg høre ofte mange gange, men det er sådan lidt svært for mig at tage det ord imod, fordi det er selvfølgelig svært, at jeg ved, at det er en god ting at gøre, men folk skal vide, at det er faktisk ikke så svært at blive det. Hvis du har en ønske om at gøre det, hvis du har en energi til at kaste det ud i noget, så selvfølgelig så skal du gøre det også, ligesom du gør med alt andet.